God aften. Lars Løkke Rasmussen har været på et 2-dages besøg hos de danske soldater i Afghanistan. Det sker i en periode, hvor kampene med Taliban er voldsommere end nogensinde. Ulla Terkelsen fulgte statsministerens besøg. Flag på halv i den dansk-britiske Price-lejr i Helmand-provinsen. Den dag statsministeren var der, blev 2 britiske soldater dræbt og 2 hårdt såret. Jeg er utrolig stolt af at stå her som Danmarks statsminister repræsenterer et land, som er repræsenteret så forbilledligt på en af demokratiets yderste forposter, som netop er jer. Procentuelt har danske soldater lidt flere tab end britiske. Hvad, hvor, hvorledes? Men før den afghanske hær selv kan overtage kampen imod talibanerne, så er danskerne og de andre allierede nødt til at blive der. Returbilletten ud af Afghanistan, det er at få bygget bro til afghanerne og få en civil struktur op at stå. Og derfor er hele spørgsmålet om at kapacitetsopbygge sikkerhedsstyrkerne i Afghanistan, både politi og militær, det er helt centralt. Kampen imod talibanerne trækker i langdrag for tiden. Og pas nu godt på jer selv, og sørg for at komme hele og sikre hjem alle sammen. Tak skal I have. Politiet